Hvad er det fedeste ved Rock Solid? At man laver en masse spas og får rigtig mange venner. Det har da været mega hyggeligt. Jamen, har der været god lovsang på Rock Solid i år? Ja, mega. Jeg synes bare, det har været helt vildt fedt, og jeg tror, der er helt vildt mange, der er blevet rørt af Gud. Cause you're the only one I need. I turn to you and you were always there. In troubled times it's you I see. I put you first, that's all I need. I humble all I am onto you. Har I haft nogle oplevelser med Gud? Jeg har helt vildt svært ved at gå i kirke og tro på Gud. Jeg synes, det har været meget svært, og det har... Nej, fordi da jeg knælede, så jeg lukkede øjnene og løftede hænderne og sang med, og det var sådan en dejlig, virkelig speciel oplevelse. Det er lige siden, der har jeg haft det dejligt, virkelig. You were always there, every how and everywhere. Grace is found so deeply within me. You will never. Hvad har været den fedeste oplevelse ved Rock Solid? Den fedeste oplevelse var helt klart at mærke Gud helt tæt på. Helt tæt på, og så langt ind, man overhovedet ikke kan beskrive. Det var bare super fedt, og det var bare så tårerne rent. Ikke fordi man var ked af det, men fordi det var super godt. The only one that I could live for. One way, Jesus. You're the only one that I could live for. One way, Jesus. You're the only one that I could live for. One way, Jesus. Har du lært noget på Rock Solid i år? Ja, jeg har lært mange ting, men det jeg især har lært, det er at være god ved dem, man er sammen med, og lære nye venner at kende, og bare være åben over for dem, og få det bedste ud af det. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on for you. Har der været forbøn på Rock Solid i år? Ja, der har været mega meget forbøn. Der har været helt vildt mange, der har sagt kærlighed, så man bare kunne komme hen og sige, hvis der var noget. Har der været nogle fede ledere på Rock Solid? Ja, selvfølgelig. Det var jo nogle syge ledere, mand. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus. Har Gud været med nede på Rock Solid i år? Ja, det har han helt sikkert. Det er han hver år, men særligt i år. Rigtig særligt i år, fordi at det hele, den stemning der var, det var bare Guds stemning, og den spredte han bare rigtig godt. God bless you. So nice, so nice. God bless you. And thank